Når vi taler om både det der med mindset, så taler vi også om det med det organisatoriske og forbindelserne imellem dem. Så vi vil på konferencen også gerne have nogen, der kunne lægge sådan et organisatorisk perspektiv ind over hele feltet her. Og når vi kiggede rundt, så tænkte vi, hvem kan gøre det bedre end Lotte, der står der. Så stor velkommen til dig, Lotte. Tak. Lotte stifter et Clavis i Aarhus, vil introducere sig selv lidt mere. Jeg vil bare sige, at ja, det der med, hvem har retten til at definere en relation. For os så er Lotte sådan en god bekendt og en god ven af metalog. Så tak, fordi du ville komme og give dit perspektiv på det her. Og skal bare lige sige kort, vi havde sådan noget udveksling omkring, hvad vi gerne ville have, du kom ind på osv. Og så skrev du på et tidspunkt, ja, nu er det ikke jeres oplæg, det her. Og det er bare rigtig fint. Så vi er rigtig spændte på at høre, hvad du har at sige. Velkommen. Tak. Ja. Jeg kommer jo fra Clavis Erhvervspsykologi, og vi er et konsulenthus, der holder til i Aarhus og i København. Og det, vi arbejder mest med, det er ledelse i alle mulige sammenhænge, ledelse og samarbejde og organisationsudvikling osv. Men vi har specialiseret os lidt ind i sådan børn- og ungeområdet, og jeg tror muligvis, at den kommentar, som jeg skrev til Jørgen der, den opstod af, at jeg er en lille smule erbødig, fordi jeg som person ikke er så meget på det felt. Jeg har en kollega med, som kan sige, hvis jeg siger noget helt galt, Tine, der sidder her. Hun er rigtig meget mere inde i det område. Lige for at trække en lille tråd tilbage til en start, så fik jeg bare sådan lyst til at sige, omkring den systemiske tænkning, som vi lige har været inde på her i Lauras oplæg, jeg synes, det bliver meget, meget interessant, hvordan når jeg arbejder i børn- og ungefeltet, at det, vi taler om, som at vi altid er optaget af systemisk tænkning, det er også løbende bliver udfordret. Vi falder hele tiden tilbage i almindelig lineær problemløsende tænkning. Og noget, bare et lille eksempel fra mit eget liv er, at jeg for eksempel ikke bor sammen med min mand. Og det synes jeg, der bliver rigtig meget spændende dialog ud af med alle mulige mennesker. Og noget af det, jeg synes, der er rigtig sjovt i det, det er, at den første kommentar, den er, nå ja, man kan jo tænke parforhold og familie på mange måder. Så folk skal lige vende sig til tanken. Og så er der også rigtig mange, der siger, ej, det er en god idé. Ej, det tror jeg altså også. Ej, men det er måske ikke sikkert, at jeg lige kan foreslå. Ja, måske ville det ikke falde i god jord, hvis jeg foreslog det, og så videre. Så folk har en masse sådan forforståelser omkring tingene. Men de kan godt lave divergent tænkning lige der, ikke? Så sker der det, at vi lige nu har boet tre måneder sammen. Først under corona, hvor vi blev enige om, nu bor vi sammen, og så kører jeg ind i mit hus og går på arbejde, så vi stadigvæk kan opretholde sådan en cola-relation der lidt. Og det var den ene, og så havde jeg en vandskade, som gjorde, at vi igen blev nødt til at flytte sammen i hans hus i 3 måneder. Og nu har hans søster lige haft noget med en vandskade også, som har gjort, at hun boede i hans hus, og så er vi boet sammen i mit hus. Hvad begynder folk nu at tale med mig om? Nå, men det går da meget godt. Hvorfor flytter I så egentlig ikke bare sammen? Altså, hvorfor bor I så ikke sammen? Ikke? Og det synes jeg bare er et skidegodt eksempel på det her med, at vi har alligevel sådan en vanetænkning og en kassetænkning omkring, hvad normen er og hvorfor noget er et problem. Altså, vi bor faktisk ikke sammen, fordi vi ikke kan bo sammen. Vi bor sammen af nogle helt andre årsager, og dem gider jeg ikke komme ind på her, men det kan faktisk være en god idé. Men det, der var interessant, det er egentlig det her med, hvad er det for nogle samtaler, vi kommer i ved at gøre det der. Så, og det er jo et lille bitte mikroeksempel på det her med, hvordan vi relapser tilbage i traditionel tænkning omkring mennesker og samliv og måder at indrette sig på osv. Så det var bare sådan en lille kommentar til det forrige fra mit private virke. Ja, det jeg gerne vil tale med jer om nu her, det er egentlig de her ting med børn og unge, som jo faktisk ikke rigtig passer ind i nogen strukturer. Når vi er professionelle omkring børn og unge, så organiserer vi os selvfølgelig på måder, så vi tager os af forskellige problematikker, afhængig af, hvor vi er ansat i kommunen eller i regionen, eller hvor vi nu er, befinder os henne. Men der er jo et problem ved det. Organisatoriske strukturer kommer lidt i vejen for sådan en helhedsorienteret hjælp nogle gange.
Velvidende, at vi alle sammen påberåber os, at vi tænker meget helhedsorienteret. Vi tænker barnet i centrum, og vi tænker, at vi skal organisere os omkring barnet eller den unge osv. Men alligevel, så kommer de her strukturer i vejen. Det vil jeg ved på, at de fleste herinde har erfaringer med, at de gør. Spørgsmålet i det, kan man sige, altså det er jo så, hvad er det, vi skal være særlig opmærksomme på, når vi alligevel organiserer os omkring børnene og prøver at få nogle ting til at ske på tværs af de her strukturer. Hvad skal vi være særlig opmærksomme på der? Og det svar, jeg egentlig gerne vil frem til, nu giver jeg det på forhånd, så behøver jeg ikke høre efter, det er, at vi må prøve at udfordre de grænser der, og i stedet arbejde med menneskelige dynamikker, der kommer på spil i samarbejdet. Og det tænker jeg faktisk, at rigtig mange af de tværgående initiativer, jeg ser, der arbejder man ikke særlig meget med dynamikkerne imellem sig. Man arbejder med forskellige syn ind på det fælles tredje, nemlig de her børn og de her unge, som vi har med at gøre. Men vi tager ikke ret meget den del op, som ligger, hvad kunne man sige, under havoverfladen, som faktisk informerer vores meget forskellige perspektiver, som kommer i spil. Så det er de dynamikker og alt det, der kommer på spil i vores samarbejde, os hjælpere imellem, som jeg er interesseret i den her sammenhæng. Jeg kunne tænke mig at starte lidt med at tale om, hvad er det for nogle typiske snubletråde, der kommer, og spændingsfelter, der kommer på spil i det tværgående samarbejde. Noget af det, vi sådan i Clavis egentlig arbejder rigtig meget henover, det er jo at skabe de her broer mellem forskellige paradigmer, forskellige måder at tænke udvikling, forskellige måder at tænke indsatser, og der kommer alle mulige dynamikker i spil, som vi også prøver at sætte på ind i en dagsorden i det samarbejde. Lidt ligesom i en familie, terapeutisk sammenhæng, vil man arbejde måske med, hvad er det mor og far har på spil med hinanden, som noget, der har kæmpestor indflydelse på, hvad det er, vi gør i forhold til børnene, og hvordan vi bedst skaber nye positioner i det. På samme måde, så må vi også gøre det som professionelle, der skal arbejde sammen. Altså sætte nogle af de dynamikker, der opstår imellem os, ganske vist informeret af strukturer og systemer osv., men sætte dem lidt på en dagsorden også. Noget af det, der kommer ind af de snubletråde, der kommer på spil, når vi skal arbejde sådan på tværs af siloer, eller på tværs af, hvad kan man sige, paradigmer, og på tværs af organisatoriske strukturer, det er for eksempel de her uklarheder om, hvem gør hvad, hvor hører den her problematik til. Børn har det simpelthen med ikke at være simple nok til, at de kan passes ind i en struktur. Det udløser en eller anden form for uorden, fordi der hele tiden sker noget, som gør, at vi skal gentænke det. Den der ene skidegode PPR-psykolog, som nu har siddet i rigtig lang tid og lavet nogle udredninger og fået en god kontakt med barnet osv., skulle på barsel. Opgave, som nu er blevet formuleret, den er nu faldet mellem stolene, fordi vi har lavet en kæmpe omorganisering hos os, som betyder, at det ikke længere er os, der står for den her slags interventioner. Så der opstår hele tiden noget, eller barnet i mellemtiden kommer til at lide af skoleværing. Så hvad er det, vi... Altså, vi kan ikke rigtig holde fast i, at det er strukturerne, der skal guide vores interventioner, hvis vi skal have til alvorligt, at det er barnet eller den unge, de unge, der er i centrum. Vi har også nogle gange nogle modsatrettede interesser, og det kommer jeg også lidt mere ind på, fordi det kommer vores formålsbeskrivelser og så videre. Ikke? Der vil vi komme til at repræsentere lidt nogle forskellige interesser i organisationen. Er vi interesseret i at hjælpe så mange børn som muligt ud af deres familier, fordi der er en politisk dagsorden om det, som betyder, at vi har i hvert fald kommet med rettidig indgriben? Eller er vi interesseret i mest muligt eget liv, fordi det er det, vi kigger på i vores kommune? Mest muligt, der hjælper vi der, hvor børnene og de unge allerede er. Hvad er det egentlig, der kommer på spil? Og det kan være i den samme kommune, vi taler her, ikke? At man faktisk sidder i forskellige dele af strukturen og har helt forskellige logikker og interesser, som man arbejder ud fra. Nogle er optaget af at nedbringe ventelister, mens andre er optaget af at demonstrere resultater. Ikke? Så det er lidt nogle forskellige ting, der kommer i spil, når vi skal arbejde på tværs.
Ja, og det betyder, at der kan komme rigtig mange spændingsfelter. Jeg kommer ind på nogle flere end dem, jeg lige har nævnt her, så det kan godt være, at I bliver lidt frustreret over, at jeg egentlig kommer til at komplicere tingene yderligere. Men det, jeg gerne vil have, at I går herfra med, det er egentlig en oplevelse af og en opmærksomhed på, hvad er det rent faktisk i de tværgående samarbejder, som jeg indgår i, hvor jeg vil skulle være særlig opmærksom på noget, vi bør få talt om. Så det er ikke det hele, der er relevant i alle sammenhænge, men jeg vil gerne bare pege på, hvad kan der komme på spil i mange forskellige sammenhænge. Ja, og noget af det, som kommer op, når vi skal gå på tværs i organisationen, det er autoriseringsgrænser. Altså, hvem er det, der har ret til at definere problemet? Hvem er det, der har ret til at definere, hvad slags hjælp, der skal til? Hvem er det, der har mandat til at gå ind og overrule nogle andres initiativer? Og hvem er egentlig den endelige tovholder på det her? Er det familieafdeling eller skoleafdeling? Er det psykiatrien, eller er det handicap? Er det det her botilbud, eller er det ambulantteamet? Hvor er det egentlig, man har autoriseringen af hjælpen henne? Så der kommer noget omkring nogle grænser der, som bliver flydende lige så snart vi skal på tværs, og som vi ud fra en systemisk tænkning kunne sige, de bliver ligegyldige. Men de er bare på ingen måde ligegyldige i et offentligt system. Og i vores arbejde og vores følelse af, at vi lever op til den del af systemet, som vi er ansat i. Så er der nogle opgavegrænser. Jamen det der, det er ikke noget, vi tager os af hos os. Hvis der også er den her diagnose indover, så er det faktisk et helt andet system, man skal være i. Ikke også? Fordi det er ikke nogle opgaver, som sorterer under vores enhed her hos os. Damn, det er barn, der lige kom med den oveni. Så må vi flytte dem over i et andet system, men der varetager de så desværre ikke den slags problematikker, som vi står for. Så der kan man risikere opgavemæssigt at falde imellem stolene også. Og det bliver jo nogle gange lidt noget bøvl med opgavegrænserne. Hvordan holder vi dem? Hvor langt skal vi gå i forhold til den hjælp, vi jo gerne vil yde? For der er ingen herinde, der tænker, at vi vil ikke yde helhedsorienteret hjælp. Vi vil faktisk gerne sætte vores klienter i centrum her. Vi vil faktisk gerne hjælpe dem nye steder hen, så de faktisk kan trives og indgå i meningsfulde fællesskaber. Selvfølgelig vil man gerne det. Det vil vi alle sammen gerne. Men der er bare nogle strukturer der, som hele tiden laver nogle grænser på, hvad for nogle opgaver, vi kan få øje på, der skal gøres, og om det er os, der skal gøre dem, eller udføre dem. Så er der interessevaretagelsesgrænser. Hvad er det, vi egentlig gerne vil have til at ske? Hvad er det, vi bliver målt på? Hvad er det, vi synes, der er en succes her? Er det ro i klassen? Er det de der karaktergennemsnit? Er det enkelt unge mennesker, der er blevet hjulpet nye steder hen? Er det overholdelse af budgettet? Af nedbringelse af ventelister. Hvad er det egentlig for nogle interesser, vi har, når vi selv går med ind i et samarbejde? Så I kan godt se, når I sidder til møde med nogen, hvis de har en helt anden interesse i sagen, end I har, så kommer man til at tale henover, eller tale om opgaveløsningen, med nogle helt forskellige forforståelser, som ikke nødvendigvis er i talsat, kan man sige. Så er der identitetsgrænser, som jeg også har været rigtig optaget af, især fordi jeg har lavet en hel del i PPR for nogle år siden, hvor jeg blev meget optaget af det her med, hvordan er det egentlig en PPR-psykolog ser sig selv. Så det er bare for at give et eksempel. Det er ikke for at tage nogen ud som nogen, hvor det er et særligt problem. Men det er bare sådan et sted, hvor jeg kender rigtig godt den der med at sige, jamen det, altså vi er jo sådan nogen, der bliver kaldt ind, når der skal laves en udredning, og man skal finde ud af, hvad problemet er. Godt. Hvorfor har I så været på 20 års kursus her i systemisk tænkning, som handler om, at problemet er ikke problemet, og nødvendigvis barnet og dets diagnose og dets resultat er en udredning, der er problemet. Så det kan også være interessant at gå ind og udfordre nogle af de der ting, vores forforståelser. Vi bliver sat til en type opgave og har en identitet som den der testperson, som det kunne være. Nu karikerer jeg lidt. Men samtidig med, så er vi egentlig optaget af at tale med nogle, altså tale rundt om. Jeg har også været meget optaget af det der med, hvorfor er børnene aldrig med
i de der samtaler og sådan noget. Det forstår jeg ikke helt. Altså, man skulle synes, der var flere stemmer, end bare dem, der sidder og taler om. Det kunne være fedt også at få talt fra, og få den stemme lidt mere med ind i rummene. Så der er sådan noget med identiteten. Jeg er ekspert på noget. Og nu kan jeg jo tale fra min egen stand som psykolog, at psykologer er ofte kendetegnet ved at have meget sådan italesatte grænser for, hvad der er psykologarbejde og hvad der ikke er. Og det synes jeg er meget interessant. Altså, jeg er ikke gademedarbejder. Altså, hvis det skal være en psykologsamtale, så skal det være i det her rum, det skal være i den her setting, og det skal være med den her tidsramme, fordi den ved jeg virker. Så vi laver rigtig meget, og det er også lidt karikeret, ikke på egne faggruppers vegne, men jeg tænker faktisk, at der er så mange identitetsgrænser, vi kan sætte op for os selv, som faktisk gør, at vi får mere fokus på, hvordan vi lever op til de vedtagende normer og regler i vores eget system, end egentlig, hvordan vi lever op til en helhedsorienteret indsats, på trods af, at det er overskriften for alt det, vi går og laver. Det er den helhedsorienterede indsats, for vi ved jo godt, at de her strukturer ikke er befordrende for ret meget. I kender det selv, når I ringer op til kommunen for at få hjælp til et eller andet i administrationen, ikke? Man bliver balladeret rundt i alle mulige afdelinger, inden man får noget hjælp. Og jeg er for eksempel en af dem, der hurtigt giver op, så jeg får ikke den hjælp. Og det tænker jeg faktisk også, at børn og unge med vanskeligheder, eller familier med vanskeligheder, nogle gange må bare tænke, nå, we are under our own her. Så autoriseringsgrænserne, hierarkierne brydes, og vi skal egentlig for eksempel have dagtilbudslederen og socialrådgiveren til at kunne kigge på, hvem er det egentlig, der har retten til at træffe den sidste beslutning her. Og vi kan også sige, at altså igennem de her autoriseringer og gennem positioneringer, der foregår på indledende møder til at vi skal have fundet ud af, hvordan vi bedst hjælper den her klasse til at trives godt, eller hvad det måtte være. Der sker der jo allerede der en positionering. Det er bare værd at være opmærksom på den. Sæt den på dagsordenen. Lav en samtale om, hvem har egentlig autoriteten på det her? Hvem er det egentlig, der sådan... Og vi siger tit, hvem er tovholder? Men hvad mener vi også med tovholder? Altså, er det den praktiske gris? Eller er det den, der har ledelse i det her projekt? Og jeg er også meget optaget af ledelse, fordi så snart vi arbejder samarbejdende og på tværs, så er det også blevet lidt et tabu, hvem der har ledelsen af det tværgående samarbejde. Der sidder man sådan lidt nogle gange og prøver at regne ud, hvad jeg egentlig har ret til at tage ledelse på, og dermed også har ret til at overrule, som andre kommer med. Eller insistere på, at de skal byde ind med, hvad det måtte være. Ja, så hvad har man med beslutningskompetence, mandater, autorisering og positioneringer? Det vigtige spørgsmål at tage stilling til, og jeg vil gerne opfordre til, at man, så vidt det overhovedet er muligt, sætter det på en dagsorden fra start. Altså få kigget på, hvad er det egentlig, hvem har autoriteten til at gå ind over her og sige, nej, fordi det er mig, der hele tiden er sådan lidt, jeg vil lige ved at sige, kontaktperson på det her tværgående samarbejde. Hvad er det for et mandat, man har? Så hvis du som socialrådgiver er inde over det her, er det så dig, der har nogle samtaler løbende med den her unge person, fordi at du faktisk er tæt på? Eller er det mig, fordi at jeg er jo psykologen? Altså, eller er det dig, der bare der tager de her? Og hvilkes samtaler har mest vægt, når vi nu hører noget forskelligt eller oplever nogle forskellige dynamikker i relation til vores klient? Så det er væsentligt at få på en eller anden måde lavet nogle ikke grænsedragninger, men alligevel nogle klarheder ind i, hvordan går vi på tværs af de her grænser, som ellers er i strukturen og i organisationen. I forhold til opgavegrænser, der handler det jo meget om det her med at sige, hvad er den fælles opgave? Hvad vil vi gerne lykkes med i fællesskab? Og det tror jeg er en udfordring, som ligger mange steder, hvis man ikke får taget det. Hvad er den fælles opgave nu? Hvad er det, vi gerne vil lykkes med sammen? Hvis man ikke får taget den samtale, så bliver man nok, eller det ville være en hypotese, så bliver man nok meget optaget af at lykkes med det, som ens bagland gerne ser, man lykkes med. Og så er vi inde i egne strukturer, og hvis de egne strukturer fortsætter med at være guidende for, hvad jeg skal lykkes med ind i det fælles projekt,
så bliver der en grænse der, som gør, at jeg måske ikke læner mig ind over og siger, godt så, det vi skal lykkes med i fællesskab, og hvornår, det er det og det, hvornår er det så, jeg skal kaste bolden over på din banehalvdel? Så det at kunne definere den fælles opgave, det er sådan noget, man kan gøre, eller nogen tror, man kan gøre sådan lige i en sætning. Men jeg forestiller mig faktisk, at det kan være nyttigt at gøre det løbende. Og sige, det vi skal lykkes med, er det det her. Så det vi arbejder sammen om, er vi enige om, det er det her, der gerne skal komme ud af det. Og det er der nogen, der gør lidt retorisk. Altså, jeg har forstået, at det er det her, der er det vigtige i vores fælles opgave. Er vi ikke enige i det? Altså, hvor det bliver, når det er virkelig anspændt. Men det at gøre det sådan løbende, også når det går godt, så, også når vi lykkes med noget tværgående, at man så også siger, det er fedt, at vi gør det her, og det er fedt, at du gør det her, fordi det faktisk bidrager til, at vi har den her fælles forståelse af, hvor vi er på vej hen. Så sørg for, at der kommer ord på det løbende. Det er egentlig det, jeg kalder sådan organiseringsopgaven, som hele tiden ligger hen over et forløb, hvor man er i gang med at skabe udvikling for børn og unge. Der er for mange forskellige skoler, der er for mange forskellige uddannelser, der er for mange forskellige organisatoriske strukturer, og der er for mange forskellige paradigmer, der skal spille sammen til, at vi kan lade være med at sætte dem på en dagsorden. Og det, der handler om adskillelse, er selvfølgelig den fælles opgave, men det, der handler om adskillelsen, er selvfølgelig også vigtigt. Hvad er mit bidrag ind i den her? Det, jeg er skidegod til, det er faktisk, at når jeg skal have de her psykologsamtaler med de unge, så er jeg faktisk skidegod til den der lømmelgruppe der, som vi også har haft rigtig mange af, og som jeg umiddelbart vil kategorisere den her person ind i. Skal jeg ikke lige prøve at se, om det også er noget, der er gang på jord her? Altså, at man faktisk også kan byde ind med noget af det, som ikke lige ligger i, jeg har samtaler med alle her af den her slags, men at jeg faktisk også kan komme lidt mere til syne omkring, hvad er det så, der vil blive min opgave i det, eller hvad er det, der er mit ansvar, at jeg faktisk byder ind med i det fælles. Bliv klar over det. Og det her med opgaverne, der skubbes rundt, kan også meget hurtigt komme til at være tilfældet, fordi at man, som sagt, næsten aldrig bare er en struktur, eller bare er en velfungerende arbejdsplads, hvor alle er på arbejde 100% hele tiden. Så man bliver nødt til også at have de her snakke løbende, så når opgaver skubbes lidt rundt, enten fordi man ikke ved, hvad man skal stille op mere, eller fordi at vi har ikke længere ressourcerne til at gå ind i det her, eller hvad det måtte være, så er det jo også vigtigt at få genformuleret, hvad er forventningen til jer? Hvad skal vi nok tage ansvaret for? Men at sørge for lige at få det over, jeg kalder det lidt at få det over vandoverfladen, altså få det op i det, der bliver udtalt. Det næste, jeg gerne vil tale om, det er det her med interessevaretagelsesgrænsen. Fordi jeg tror, at alle mennesker gerne vil gøre det så godt som muligt inden for det system, de er en del af. Og jo nærere et system, vi er en del af, jo mere bliver det dominerende for, at vi gerne vil gøre det godt. Ikke også? Så hvis jeg er en del af et myndighedsteam i familieafdelingen, jamen så vil jeg jo gerne gøre det godt ud fra de målsætninger, vi har, ud fra de politiske dagsordner, der kører, ud fra min leders interesse, og ud fra min kollegers agtelse på min faglighed. Så jeg har selvfølgelig en interesse i det, og så har jeg lovgivning, som også kan være forskellige, afhængig af, hvad for en paragraf I tilhører, eller hvad for nogle paragrafer I tilhører hver især. Så hvad er det, vi egentlig skal lykkes med? Skal vi lykkes med forebyggelse? Skal vi lykkes med behandling? Skal vi lykkes med sociale tiltag for grupper? Og så videre. Altså det er lidt nogle forskellige ting, og der er også forskellige lovgivninger inden for de her områder. Der er de organisatoriske interesser, at vi, og det har jeg været lidt inde på, men det kan for eksempel være det her med, at man gerne vil ud på en skole, vil man gerne blive generelt bedre til klasserumsledelsen i fællesskab. Og PPR siger måske, jamen det vil vi også rigtig gerne hjælpe jer med. Det at kunne tale om, hvad er det for nogle organisatoriske interesser, vi har, skal vi som PPR så i virkeligheden
blive ved med at redegøre for, hvor mange udredninger vi har lavet på mellemtrinnet, for eksempel? Eller skal vi begynde at sige, det kan vi ikke redegøre for, vi kan redegøre for noget andet? Vi kan redegøre for, hvor mange tiltag, der har været ude på den her skole i forhold til at lave bedre klasserumsledelse. Altså det, man bliver nødt til at være lidt dagsordenssættende, hvis man skal gøre op med de her gamle, fastlåste, strukturelle interesser, der også ligger. Og så er der tilhørsparadox. Når jeg er med i et tværgående initiativ, så vil jeg selvfølgelig rigtig gerne vise dem, jeg er sammen med, om at lave nogle gode løsninger. Det kan være overgangsproblematikker, det kan være mellemformer, det kan være mange ting, som man gerne vil ind og lykkes med. Så vil jeg selvfølgelig gerne vise, at jeg hører til der, og jeg giver den fuld skrue ind i det her projekt. Men samtidig med, så har jeg jo en leder bagved, som siger, at du skal passe dit arbejde herhjemme. Ikke også? Og du skal leve op til et eller andet antal udredninger, eller hvad det måtte være. Og det, jeg bliver målt på der. Så jeg kan få et tilhørsparadox, og jeg vil rigtig gerne gå ud over rammen, som vi gør i det tværgående for eksempel. Men jeg har også en leder, som siger, det der, det er overhovedet ikke din opgave. Det er ikke sådan, vi gør her hos os. Så, og det vil jeg selvfølgelig også gerne leve op til. Ja, og så er der ressourceproblematikken, som kan gøre, at vi kan komme til at kæmpe om at løse opgaven. Vi kan også komme til at kæmpe om at undgå at løse opgaverne. Ja, og den tror jeg ikke, jeg skal sige så meget mere om, fordi det er den evigt trættende og rigtig tunge problematik, der altid er, hvor mange ressourcer vil vi kaste ind, eller kan vi kaste ind i det her stykke tværgående arbejde, vi har nu? Og hvornår bliver det sådan en opgivelse, at vi kan ikke komme længere, fordi vi skal hjælpe problematikkerne herhen? Vi kunne måske løse den her, hvis jeg kunne give noget mere til det, men det kan jeg ikke. Og det er også sådan en grænse, der er rigtig svær for mange professionelle, at man vil jo gerne leve op til kvalitet, men der er altså også bare lige kvantitet i arbejdet. Så det kan for eksempel være det her med fællesskabsindsatser versus individfokus, ikke? At der kan stå en pædagogisk leder og sige, vi har brug for et individfokus her, og den og den skal have noget mere støtte, og den skal have noget supervision, og den skal, det og det barn skal have noget særlig hjælp fra dig, osv. osv. Og samtidig med, så er der måske ressourcer til kun at lave en fællesskabsindsats, kan man sige. Men ikke at gå ned. Og det kan være et opdrag, man har bagfra, fra sin egen del af organisationen. Identitetsgrænserne synes jeg også er interessante. Jeg har er til superviseret fagprofessionelle, hvor vi sidder og får rigtig mange gode idéer. Altså en del af det, jeg sådan synes, der virkelig er grundlaget i systemisk tænkning, det er at tænke ud af boksen. Ikke? Altså begynde at rokke ved systemet. Begynde at rokke ved de forgivne antagelser. Og begynde at rokke ved de der forforståelser, som vi tit har, når vi står i social arbejde. Og lege lidt med idéerne. Og det er bare rigtig, rigtig svært, hvis det er, at vi kun har de der 45 minutter. Ikke også? Og vores kreativitet bliver mast ned i kasser nogle gange. Og det synes jeg selvfølgelig er ærgerligt, men det kommer også til at betyde, at i kommunikationen på tværs kommer vi til at tale meget om, at vi jo, det er jo ikke, det ligger jo ikke i psykologfagligheden at gøre det der. Eller det ligger jo ikke i, det skal jeg jo ikke som socialrådgiver gå ind i. Det må være dig, der tager nogle samtaler omkring den her slags ting, eller... Det må jo være dig som pædagogisk leder, der tager beslutning om, hvad der skal ske her, og hvordan du så vil prioritere. Og hvis du gør det, så kan vi jo ikke også det her. Og hvis du gør det her, så er det i hvert fald ikke vores faglighed, du skal bruge. Og så videre, ikke? Så vi har sådan identitetsgrænser, der kommer i spil nogle gange. Jeg kunne tænke mig lige i forhold til det her med grænserne. Nu har jeg været igennem autoriseringsgrænserne. Og opgavegrænserne, interessegrænserne og identitetsgrænser. Jeg kunne tænke mig at lige give jer bare sådan 5 minutter ved bordene, hvor I får snakket om, hvad er det for nogle erfaringer, vi har med grænsedragninger, når vi skal have organisationen, den samlede organisation, som fundament for vores faglige arbejde. Hvad er det for nogle grænser, vi oplever, der kan komme i vejen, og hvordan er det samtidig svært at arbejde hen over dem? Ja. Brug lige 5 minutter ved bordene på det.
bare sådan lige for, at I får delt lidt på tværs fra bordene, så har vi en mikrofon der, så jeg vil egentlig gerne høre, hvad snakker I om i forhold til grænser, grænsedragninger? Hvad kommer på spil? Hvad er det for nogle typer af grænser, I kan kende? Skolefravær er et af de steder, hvor vi bøvler rigtig meget med grænsedragninger. Det er jo skolens ansvar i sidste ende, det er jo deres børn. Men det er også forældrene, der ikke kan få dem ud om morgenen, og der er ikke nogen, der ejer rummet mellem hjemmet og skolen, den vej, det der stykke. Det er der ikke nogen, der har ejer, så det er der ikke nogen, der kan hjælpe med. Så det er jo bare et eksempel på et af dem, noget af det, vi virkelig internt kan virkelig mærke tydelige grænser. Ja. Så der er egentlig et helt grænseland der mellem skolen og hjemmet, så man egentlig godt kunne lave en struktur omkring. Ingenmandsland, det der stykke vej der imellem, og det er lige meget om det er 200 meter, eller det er 20 km, så er der ikke nogen, der ejer det. Nej, vi talte i høj grad om, at alle grænsedragningerne på en eller anden måde er på spil, i hvert fald i vores arbejde, og vi kommer fra PPR. Der er ikke noget af det, der ikke er genkendeligt. Nej. Og i høj grad det her med, hvad er det, vi fælles skal lykkes med. Og det her handler jo om politik og budgetter og interesser, og nogen vil gerne, altså på en skole sidder der nogen, der er ramt så meget af magtesløshed og eksklusion af deres eneste punkt på dagsordenen, og vi kommer med en agenda om inklusion og større deltagelsesmuligheder for de børn og unge, som er derude. Ja. Så det kender vi altså på mange forskellige områder. Ja. Absolut. Ja. Vi har sådan på anbringelsesområdet i lang tid bokset med behandleridentiteten mellem anbringelsesområdet, altså socialpædagogerne og psykiatrien. Og det har vi arbejdet med på alle mulige niveauer og forsøger at tale om, hvem er det, der har behandleransvaret, når nogen tænker sig som primært udredende og behandlende fra et perspektiv, og i virkeligheden tænker, at socialpædagogikken skal løse rigtig meget af de psykiatriske udfordringer, og pædagogerne bliver bange og tænker, at jeg kan ikke tage behandleransvar for noget, jeg ikke er godt nok hjemme i. Så der kommer sådan en hel identitetskamp, også sektorerne imellem. Om pædagogerne på området i virkeligheden tør at tænke sig selv som behandlere, at tænke deres relationelle arbejde som behandlende for en psykiatrisk udfordring eller en psykiatrisk problemstilling. Er vi nok? Skal der nogle klogere mennesker til end mig? Så vi har arbejdet rigtig meget med, hvad er klogskab og hvad er årsagen til nogle af de psykiatriske udfordringer, og hvordan kan vi egentlig forstå en mulig løsning anderledes, ikke? Jo. Men det, jeg synes, der er interessant i det også, det er jo, at vi har nogle forestillinger om organisationen, som er meget grundfæstede. Og man kunne jo egentlig godt sige, organisationer findes ikke. Altså, organisatoriske grænser eksisterer kun, fordi vi siger, de eksisterer. I kan ikke få øje på dem som noget eksternt og noget, der er derude, og noget håndgribeligt, vi kan tage og føle på. Men det er jo helt vildt, og det er en god gammel Viktor Frankl pointe, det her med, hvordan var det nu fra, det var ham med psykologen, der sad i KZ-lejre, og undrede sig lidt over, hvordan 54.000 jøder kunne holdes fanget af 54 mennesker. Så hele den her organisatoriske grænsedragning, den er jo socialt konstrueret. Og udover at det gik ud på, at man spillede sig ud mod, eller man spillede fangerne ud mod hinanden der, og dermed tog de ikke rigtig stole på, at de kunne stå sammen om at gøre noget afgørende. Jeg håber, I kan oversætte selv her. At de troede ikke fordi jeg ville have til at være fanger i et stort system, men alligevel. Ikke fordi de nødvendigvis troede, at de kunne gøre noget afgørende alligevel, men der skete jo bare det, at man blev ved med at tænke, jamen vi bliver jo skudt, hvis vi forsøger at flygte. Men hvis 54.000 mennesker havde gjort lidt noget andet, så havde de faktisk bare kunne vælte hele lortet sådan uden videre. Og derfor blev Viktor Frankl kendt på grænser in the mind. Altså grænsedragninger, som vi taler os frem til, og sætter ned over ting, og faktisk kigger på, om det her det er socialt arbejde, eller det er psykiatrisk arbejde, det er jo også en sproglig konstruktion, som vi laver. Og noget af det, jeg sådan virkelig kan ønske mig for området, det er, at man prøver også sprogligt og mentalt at lave lidt divergent thinking på det. Altså, som os. Og jeg forstår godt, at der kan være økonomi, der kan være ressourcer, der kan være det at leve op til min leders forventninger,
der kan være identitetsgrænser, alt muligt på spil, som gør, at vi så afgrænser os i vores arbejde, for ellers vil vi blive opslugt. Men det er også det, der slider os ned, at vi faktisk ikke føler, at vi kan komme til at løse tingene ordentligt, hvis det hele tiden skal være en afgrænsning omkring, hvad vi kan. Så vores strukturer, de er der for at passe på os, blandt andet. Hvor langt skal vi gå, og vi skal være kompetente ud i det, vi gør, og vi skal have myndighed og faglighed bag os, og vi skal kunne tingene, og vi må endelig ikke gøre noget værre, hvis det så hører til ind i psykiatrien, for eksempel. Men samtidig med, så er det også en begrænsning for vores kreativitet og for vores divergente tænkning, som vi jo faktisk lige har fået et oplæg om, er rigtig nyttigt, når vi har med børn og unge at gøre. Så vi skal være opmærksom på, hvordan det går fra at være en grænse til at blive en begrænse. Faktor. Når vi skal krydse grænser, så læner vi os ind i det tværfaglige samarbejde og arbejder lidt med det her, hvad er det, der er af spænding og idé, hvad er det for uklarheder, der måtte være. Og min pointe er, at altså, nogle af de her spændinger og uklarheder, de er givtige for at adressere det fælles. Så når de kommer op, så kan det ikke nytte noget, at man tænker, at de forstår os ikke. Det kan ikke nytte noget, at vi tænker, nå, men nu kommer det der sundhedsfaglige psykiatri op igen, så det bliver kamp mellem os og dem, og jamen, de forstår jo ikke noget. Altså, de er jo begrænset af et naturvidenskabeligt paradigme. Det kan jo ikke nytte noget, at vi stopper der, fordi så bliver vi jo også begrænset af deres naturvidenskabelige paradigme. Det er jo der, vi bliver nødt til at sige op. Vi forstår godt, at vi faktisk har en psykiatri her, som jo skal lykkes med det her ind i opgaven. Men samtidig, så tror vi, at vi kan supplere på den her måde. Skal vi prøve at finde nogle måder, hvor vi faktisk kan komme til at gøre lidt mere? Og vi har, og tit så bliver svaret jo, vi laver et pilotprojekt. Vi kan prøve at lave et pilotprojekt, for det er vores eneste vej, kendte vej, ud over grænser. Ikke? Det er at lave pilotprojekter. Og så ved vi aldrig helt, om de kan komme på en dagsorden, fordi det er afgjort af politik og økonomi og alt muligt andet. Nogle gange så har vi også bare lavet sådan en rigtig flot rapport. Men det, som vi skal bestræbe os på, det er jo det her med at sige, hvordan kan vi, jeg vil lige vil sige, snyde de forforståelser, som nogle gange kommer til at begrænse os i det her. Og hvis man kunne få en snak om det, kan vi prøve at se måder at gå helt crazy ind i den her problematik? Kan vi prøve at snakke om måder, hvor vi tænker noget frem omkring den her gruppe af unge, som vi ikke har tænkt før? Vil I være med til det? Vil I være med til, I har jo jeres psykiatriske tilgang, eller jeres naturvidenskabelige tilgang, vi har vores socialfaglige tilgang. Kan vi prøve at se, om vi kan lave en eller anden form for helt ny syntese ud af det? Altså at invitere til at krydse de grænser der. Så der kommer jo noget i spil, men det kan også nogle gange blive kilden til noget rigtig, rigtig godt. I Clavis der arbejder vi rigtig meget med det, vi kalder integrativ tænkning. Og jeg har set forskellige lederteam, som jeg har arbejdet med, faktisk få nogle forskellige logikker til ikke bare at gå op, men helt at transcendere, sådan som vi plejer at tænke om tingene. Og jeg tror, det er noget af det, som der er kommet nogle frikommuner ud af, for eksempel. Altså det er, at man prøver at sige, hvad vil være et alternativ til de grænsedragninger, vi har i dag? At vi faktisk sætter opgaver og samarbejde foran strukturer i høj grad, eller foran målinger og dokumenter i høj grad, og se, hvad der kan komme ud af det. Og det lykkes de sikkert med i varierende grad, det har jeg ikke nogen tal på, men tænkningen, kan vi prøve at gøre noget andet, men det skal på en dagsorden, for at det kan. Hvad kommer der i spil? Vi har jo med wicked problems at gøre. Det er faktisk Tines begreb i forbindelse med det her med det tværgående samarbejde. Wicked problems betyder jo, at vi hele tiden i vores samarbejde med andre støder på problematikker, som ikke kan kategoriseres over hos os eller over hos jer. Wicked problems betyder, at lige her, der er vi uden for kategori, og hvis I kan komme til at tale om wicked problems som noget, hvor der er rigtig mange faktorer, der væver sig sammen her, så lad os invitere til nye måder at tænke om den her problematik på. Jeg synes, alle Lauras eksempler var rigtig gode ind i den her tænkning. Altså, og kan man gøre det
ind i det organisatoriske fundament, man står på? Altså kan man invitere på tværs af fagligheder, kan man invitere på tværs af organisatoriske skel osv. til at tænke ud af boksen, til at tænke nye måder at gøre det på i hver enkelt sag, så vil man måske kunne hjælpe nogle vaner frem med at sige, vi sætter faktisk barnet i centrum, også i vores dialoger med hinanden. Det betyder, at vi kan samskabe. Vi kan komme og først lytte til, hvad er det for en logik, I opererer ud fra i forhold til den her problematik, vi nu skal løse sammen. Altså forstå den ene logik i egen ret. Forstå den anden logik i egen ret. Hvis ikke man føler sig forstået, der er vi jo selv en case, ligesom dem, vi har med at gøre er. Ikke? Ligesom børn og unge også bliver cases nogle gange. Så er vi også cases for hinanden. Altså, jeg rækker ikke over til dig og rækker ud og vælger en masse samarbejde, hvis jeg er helt sikker på, at jeg ikke er blevet forstået, men at jeg bare har afgivet autoriteten og mandatet til dig så. Jamen, nu troede jeg lige, du var flyttet over på min banehalvdel, og vi kan blive enige om, at det er den her problematik, vi arbejder ind i på den her måde. Vi skal have den her uregerlige unge mand placeret et sted, og der skal nogle ressourcer til. Vil du godt være sød og lave en ordentlig udredning, så vi kan få sat et eller andet i gang? Ikke? Og du kommer egentlig ind og siger, jamen hey, altså, vi er enige om, at vi prøver at arbejde med, at så mange børn som muligt faktisk skal være en del af det fællesskab, de er i. Så skal vi ikke prøve at starte der? Jo, men vi har prøvet alt. Ikke også? Okay, lad mig høre, hvad jeg prøvede. Alt. Okay, hvad har I prøvet? Jamen alt. Jamen hvad er det? Insister lidt. Fordi før I forstår de andres logik, og før de føler sig forstået med, hvad de har prøvet, så hopper de ikke over i at sige, skal vi prøve at lave noget nær klasserumsledelse, eller skal vi prøve at se, hvad vi ellers kunne sætte i værk her, eller skal jeg prøve at supervisere dig, kære lærer, til hvordan du kan gribe den her opgave an. Jeg skal ikke superviseres, du skal forstå alt er prøvet. Ikke? Den dreng der, han skal have noget hjælp nu, og det er ikke mig. Så det her med at prøve at blive i samskabelsesrummet, indebærer, at man faktisk bliver over hos den anden i egen ret til en start. Fordi før man gør det, så bliver man heller ikke selv forstået. Så bliver det kampen om sandheder. Ja, så er der grænsekrydsende ledelse. Og det var noget af det, jeg sagde lige i toget og talte med Tina om. Det der med, at når vi skal lave grænsekrydsende ledelse, der er jo tit ledere ind over lidt større projekter for eksempel. Er vi så i stand til, og det var noget, som Tine gjorde mig opmærksom på, der kan være en lille smule kontroversielt, men er vi i stand til at tale ledere og tale om vores medarbejdere som nogen, der måske, ja, vi skal understøtte, at problemerne løses ude i klassen. Men nej, jeg har måske ikke lige den PPR-psykolog, I har, er måske ikke den stærkeste ud i det. Hvordan hjælper vi dem med at lykkes med det? Hvordan giver jeg som pædagogisk leder en feedback til lederen for PPR, sådan at vi kan spille den der PPR-psykolog god ind i det, så vi faktisk kan begynde at løfte det i fællesskab, fordi måske har de ikke i vores PPR rigtig mange erfaringer med at kunne det. Men så skal man jo ture at tale om sine medarbejdere frem for at afgrænse sig og sige, og hos os der har vi styr på billetterne, og alle er særdeles kompetente ud i alt her hos os. Og det er jo også en grænsedragning. Det er igen faggrænser, der bliver draget der, som er for hårde i forhold til, hvad den pædagogiske leder måske oplever. Det kan også være omvendt. Det kan også godt være den pædagogiske leder, der skal turde tale om sine lærere. Og det er måske en svær en at gøre op med. Vi skal jo ikke sidde og udlevere vores medarbejdere til hinanden der. Altså det tager jo autoriteten ud og så videre. Nej, ikke nødvendigvis. Det kommer an på, hvordan vi taler om det. At vi skal måske hjælpe vores medarbejdere i den grænsekrydsende ledelse med at finde veje i det. Hvis vi kan finde nogle veje på, hvad er det, der er behov for? Hvad er det, vi skal træne os i? Så kan jeg godt gå hjem til mine medarbejdere og tale om, hvad er det rent faktisk, du skal sætte noget endnu mere fokus på, for at vi kommer til at lykkes med de her ting. Men der har vi lidt en tendens til at lukke os om vores eget system, og ikke, jeg taler ikke om mine medarbejdere med andre.
Vi lufter ikke vores beskidte vasketøj på den måde. Så det tænker jeg også kan være lidt en udfordring, det der i ledelsesopgaven, at man faktisk tør at tale om, at vi måske ikke lykkes helt godt igennem den inklusionsopgave, vi har inde i klassen, eller at vi måske ikke lykkes med alt, hvad vi sætter i værk i vores PPR, eller hvad det måtte være. Så vi taler om det, folk ikke lykkes med, frem for om du har fået en god eller en dårlig PPR-psykolog tilknyttet, eller om det er en god eller en dårlig lærer. Men at turde tale om det, man ikke lykkes med, er også vigtigt. Ja. Det er ikke helt AI-tilgang kun, men vi skal også turde tale om, hvad det er, vi skal have fat i. Godt. Det vi får på spil, sådan, for lige at gå lidt mere ind i dynamikkerne i samarbejdet. Nu har jeg sagt lidt om det her med paradigmerne, de socialvidenskabelige paradigmer, de naturvidenskabelige paradigmer, som blot en af de ting, der kan komme i vejen, og som det bliver væsentligt at arbejde henover. Så er der selvfølgelig ressourcer, og det at have kvalitet i den enkelte sag. Det er meget tit i samarbejde, man hører den ene part være helt mast, og derfor ikke kan give det, der efterspørges. Det er også væsentligt at kunne tale om. Vi har begrænsede ressourcer. Vi er nede med 20% langtidssygemeldte i vores afdeling lige nu. Vi kan simpelthen ikke gå helt ind i det her. Men der står faktisk et barn eller en ung og har brug for vores hjælp nu og her. Hvad gør vi lige? Hvad er god nok kvalitet? Hvordan er det, vi så bedst bidrager, når vi nu er nede? Ikke? Der er det tit, at det, at vi ikke har ressourcer lige nu, bare bliver til sådan en samtale, der stopper der. Men det er ikke der, vi skal stoppe. Vi skal derhen, hvor vi stadigvæk forholder os nysgerrigt og kreativt og siger, hvis vi forstår tingene inden for den her ressourceramme, hvad gør vi så? Specialistviden og det at være afhængig af en helhedsindsats. Det er igen det her med identitetsgrænserne. Man kan hurtigt komme til, hvis man føler sig kompetent og føler sig som dem, der bliver efterspurgt. Og det er I garanteret alle sammen i systemer, hvor man bliver efterspurgt rigtig meget, der er run på. Så kan man komme til at tænke, vi har styr på, hvad problemet er. Vi har styr på, hvad løsningen er. Hvad skal interventionerne være her? Og man kan komme til at overgeneralisere egen betydning, kan man sige. Og jeg elsker sådan et citat af Csikszentmihalyi, som I måske kender mest for hans komplicerede navn måske, men Csikszentmihalyi, han sagde engang, du skal altid handle, som om verden var afhængig af, hvad du gør. Eller som om du var den vigtigste i verden. Og det tænker jeg bare smukt, når vi har med børn og unge at gøre, for det er vi. Du skal altid handle i verden, som om du er den vigtigste i verden, samtidig med, du griner af dig selv for at tro, at hvad end du gør, vil gøre hele forskellen. Og så slutter han af med at sige, it is this combination of seriousness and joyful play that makes the difference in the world. Og jeg synes, det er et mega smukt citat. Faktisk min bog, Ledelse gennem paradokset, slutter med det citat. Og fordi jeg synes, der er så meget visdom i det. Vi skal være specialister og tage vores bidrag hammerne seriøst. Følgesvenden ved det er selv med magtfuldkommenhed og arrogance. Ikke? Den ser man nogle gange i det politiske system også. Institutionen er afhængig af, at vi gør noget, og at vi griber ind nu, og det er akut osv. Samtidig med, så skal vi kunne træde tilbage og genindføre, at vi faktisk har brug for mange stemmer. Vi har faktisk brug for mange fagligheder. Og det er faktisk det er en rigtig svær øvelse at gøre rent fagligt. Man kan komme til at besvare stort set alle spørgsmål med sin egen faglighed, hvis man leder efter det. Så det at være lidt ydmyg i forhold til egen specialistviden er også vigtigt. Og det er Csikszentmihalyis citat siger vel alt i forhold til magt og afmagt også. Fordi nogle gange, så må vi også tale om den afmagt, der også er. Når den pædagogiske leder eller skolelederen kommer og siger, at vi ved simpelthen ikke, hvad vi skal stille op med den her gruppe af børn, og vi er helt, nu har vi to lærere, der er langt til sygemeldte på baggrund af det her, og vi er fuldstændig i afmagt, kommer vi så til at tale ind til PPR-psykologen eller familieafdelingen eller hvem det måtte være,
som dem, der så bliver for almagt. Altså, nu må de være the savior her, ikke? Så der bliver det vigtigt, hvordan besvarer vi det? Der er skrevet sådan en rigtig fin bog, der hedder Konsulent, men hvordan, som taler meget om positioneringer. Og det synes jeg er en skidegod tænkning ind i det her. Hvordan positionerer vi os i forhold til hinanden, sådan at vi er specialister og træder tilbage? Sådan at vi bruger vores magt, al den magt, vi overhovedet kan mobilisere, men også anerkender, at vi er afmægtige i forhold til at klare os selv. Og så videre. Så der er noget med, hvordan positionerer jeg mig i samtale med dem, jeg skal arbejde sammen med, der bliver vigtigt her. Så er der jo også problematikken omkring kerneområder og randområder af vores arbejde. Vi er jo hele tiden i gang med at vurdere, om vi løser den kerneopgave, vi er sat til at løse. Og desværre, så er der bare jo, som hele titlen her peger på, ikke ret mange børn og unge, der passer ind i det. Så tag livtag med jer selv nogle gange og sige, det her det er fuldstændig i randområdet. Det var det godt nok også med den sidste, jeg havde med at gøre her, eller de sidste cases, eller hvad det måtte være. Men randområder er jo ligegyldige i forhold til, at man gerne vil gøre en forskel. Fordi randområdet, skal vi huske på, det er en konstruktion. Så hvis vi er ude i en hjælpeprofession, en profession, hvor vi gerne vil gøre en forskel ind i nogle sociale systemer, så tænker jeg faktisk ikke, at randområder er noget, der sådan bare findes derude. Så igen, pas på med begrænsningen der. Forforståelsen af situationen som skolens problem, eller forforståelse som psykiatriens problem, eller forforståelse som forældrenes problem, forforståelse som et medfødt barneproblem, eller forforståelse som tingene som diagnose, kan være hindrende for det her tværfaglige samarbejde. Og jeg tænker, det er værd ikke at spørge sig selv, hvad er deres forforståelse kun, men også, hvad er min egen forforståelse, som måske irriterer modparten, som måske står i kontrast til modparten. Fordi vi kan ikke flytte dem over til os, men vi kan flytte os over til dem i et samarbejde. Så jeg tænker faktisk, at der er noget med de her grænsedragninger, hvor vi bliver nødt til at starte med at stille os ind i vores forforståelse af, hvad de siger over på den anden side, og undersøge det derfra. Så er der en pointe omkring timing i forhold til det her med at lave, altså kigge på, hvad er det for nogle grænser, vi har i spil, hvad er det for nogle dynamikker, vi får i spil mellem hinanden. Kender I Kahneman, som taler om system 1 og system 2 i hjernen? Altså den hurtige hjerne og den langsomme hjerne. Ikke? Vi har meget, meget svært ved at bruge vores logik, vores fornuft og vores grundighed, når tingene brænder på. Altså, der står bare et system, der kalder på vores hjælp nu og her. Vi har ikke helt ressourcerne, men vi bliver simpelthen nødt til at gribe ind. Vi bliver nødt til at gøre noget. Der er en underretning her, og der er en problematik i skolen, og der er noget med forældrene, der er alt muligt, der bimler og bamler om ørerne på os, og så vil vi egentlig gerne gribe ind og gøre noget nu og her. Men så den urgency, der ligger der, den besværliggør faktisk også, at vi lige får undersøgt, hvad er det for et paradigme, den anden opererer ud fra, eller det andet system opererer ud fra, så synes vi bare, at de er åndssvagt, de ikke forstår os med det samme. Og det er det, som Kahneman taler om med system 1 og system 2. Vi laver de hurtige konklusioner, eller de tynde konklusioner, kunne man sige, når vi bliver presset. Men det er netop der, når vi er presset, at vi skal være med det. Altså, så prøv at gå kontra på jer selv. Jo mere I bliver presset, jo hurtigere vil man kunne løse en problematik, hvis man går langsomt og grundigt til værks. Fordi vi har brug for hurtighed og smidighed, men vi har også brug for langsomhed og tryghed i de løsninger, vi finder. Så vi bliver nødt til at introducere noget langsomhed, når det brænder på. Og allerhelst ville det være fedt, hvis vi ikke startede på at bygge huset, når vi mangler tag over hovedet. Fordi så finder vi løsninger, som kan holde os tørre her nu. Men vi finder ikke nødvendigvis en bæredygtig konstruktion, kan man sige. Så og det at bygge godt samarbejde op, det tager tid. Vi kan ikke først gå i gang, når vi mangler tag over hovedet. Og det betyder jo, at vi skal kunne tale om de her forforståelser. Noget, der kan være rigtig fedt, det er, hvis man kan bygge vaner op med dem, man arbejder rigtig meget sammen med. Om at man lige får taget de her
Hvad er det, der er vigtigt for jer, interessedragningen? Hvad er det for en opgave, I er blevet inviteret ind i her? Hvad er jeres mandat? Hvad er jeres ansvar? Og man så også selv kan redegøre for, at man har noget andet. Og der vil være masser af spændinger i det, som man bliver nødt til at tage højde for. For ellers så løser vi ikke opgaven, så begynder vi at bekrige hinanden. Og kaste med opgaver, som jeg plejer at kalde det. For eksempel, så kan det være meget fedt, at vi ved, at vi har et besværligt barn her, eller noget, vi oplever besværligt, eller pædagogerne oplever besværligt ude i institutionen. Kunne vi sætte et eller andet i værk, som allerede ved skolestart, som måske kan understøtte, at den problematik, vi jo kender fra dagtilbuddet, den kan håndteres, eller den kan understøttes, sådan at vi allerede har gang i nogle overvejelser, nogle hypoteser, noget samarbejde helt fra start, allerede inden vi ved, om det er blevet et problem i skolen. Kan vi have den særlige opmærksomhed? Det vil være et eksempel på, at man ikke først begynder at bygge huset, når det virkelig brænder på. Så det at sætte fokus på samarbejdsprocessen, hvad betyder det? Et forebyggende ledelsesspor, at ledelsen skal selvfølgelig give grønt lys for, at vi går tidligt ind i processen og er med til at skabe vaner, for at vi rækker ud og får defineret, hvordan vi faktisk vil lave synergier omkring børn og unge. Man skal opbygge kendskab og klarhed på tværs, fordi det er meget, meget svært at blive ved med at være i opposition til nogen, man kender godt. Fordi når man kender nogen godt, så betyder det, at man kender det, de står for. Man kender deres logik, deres intention, deres motiv osv. Og det er jo helt på det uformelle plan, det her. Men det er bare så afgørende, fordi det kommer på spil. Og så kan det godt være, at vi siger, at vi bruger organisationen og strukturen til at sige, at det er derfor, vi ikke kan gå ind i den her opgave, eller det er derfor, at det må være en der skal bidrage med det her. Det bruger vi måske også, fordi vi har nogle forskellige forforståelser. Ja. Nysgerrighed og mod som fælles dyder, det kræver også noget tid, og det kræver også nogle vaner, at man går ind i samarbejdsprocessen der og undersøger rent faktisk, hvorfor er det, I siger det her nu, eller hvorfor er det, vi oplever, at I ikke længere kommer til de her møder, eller hvorfor er det, vi oplever, at det her på en eller anden måde ikke helt er blevet interessant for jer længere. Hvad sker der med det? Jamen, det er, fordi vi ikke har ressourcer. Eller det er, fordi det er jo ikke vores kerneopgave. Okay, så må vi lige besøge vores kontrakt her igen og kigge lidt på, hvad var det, vi blev enige om, vi skulle lykkes med i det her, og hvordan har det ændret sig nu? Man skal også skabe den nødvendige infrastruktur. Det betyder jo også, at der skal være nogle mødeforer, der skal være nogle mandater fra ledelser. Det kan være på skoler, det kan være på institution, det kan være fra myndighed, det kan være fra psykiatrien, hvor man faktisk får koordineret sig omkring de fælles opgaver, man skal løse. Så det at sætte fokus på samarbejdsprocessen, det er altså helt afgørende, når vi arbejder hen over de her strukturerede grænsedragninger, der er. Ja, så det handler om at tage alvoren alvorligt, kan man sige. Og komme godt i gang ved at skabe den her klarhed over grænser og betydninger og skabe den sammen. Det er meget ofte, at den ene part har kaldt på den anden. Og når den ene part har kaldt på den anden, så synes man også automatisk, man har definitionsretten. Fair nok. Men prøv at undersøge, hvad er det så, den anden part kommer ind med og har af forforståelser der. Vi skal læse organisationen sammen. Hvad kalder jeres vigtigste wicked problems på at indsætte sig fra hver part? Det at kunne trække tempo ud af et møde, trække tempo ud af en samskabelsesproces, er helt afgørende for, at vi overhovedet begynder at blive kreative der. Undersøg, hvad der kan komme i vejen i samarbejdet. Og så den sidste ting, jeg vil sige noget om, det er faktisk den hvide elefant i rummet. Fordi mange af de her ting, det bliver til hvide elefanter i rummet. Vi kan ikke tale om dem, fordi vi har en årlang erfaring for, at det kommer til at handle om ressourcer, strukturer, mandater, faglighed osv. Alt det der sådan mere officielle. Men inde bag ved det, så er der jo rent faktisk også noget, som vi drømmer om i fællesskab. En faglighed, vi har til fælles, og en ambition, vi måske har til fælles. Hvis vi kan få dem trukket lidt med ind i det, så når vi hører os selv sige, jamen det har vi ikke ressourcer til over hos os, eller det har vi ikke tid til, eller det er ikke vores kerneopgave, eller hvad det måtte være, så prøv at tage det næste skridt og sige, så hvordan vil jeg så indgå i det her tværgående projekt? Elefanten. Inviterer den indenfor. Læs organisationen sammen.
Skab en gensidig forståelse for de spændinger og uundgåelige modsatrettede interesser, der er. Tal om det som interesser. I det narrative, der kalder man det en eksternalisering. Kig lidt på, hvad er det, der er i spil i den her organisatoriske struktur, du kommer fra? Hvad er det faktisk for en mandat, du har med? Hvad er det for en opgave, du skal løse? Hvad er det for en bidrag på den ene side? Og hvad er det faktisk, vi har? Hvor er det de spændinger? Prøv at identificere spændingerne, frem for bare at lade dem være der, og så prøver, og tit så prøver vi at tale os frem til, om vi har en fælles interesse i at få løst den her. Og så konstaterer man det, og så går man i gang. Ikke? Men det, jeg opfordrer til, det er at kigge på forskelle. Hvor er det, vi har en modsatrettet interesse? Hvor er det, vi faktisk kolliderer i det, som vi gerne vil løse sammen? Hvis man kan tale om det, så kan man måske også tale om at have forståelse for, nå, jamen, du har jo en helt anden interesse i den her problematik, end jeg har. Eller en helt anden faglighed ind i det her, end jeg har. Og dermed også en helt anden tænkning om det. Så bliver det ikke til konkurrerende tænkninger, eller hvad hedder det, personificeret polarisering, nødvendigvis. Så jeg vil gerne have det ud i en eksternaliseret undersøgelse af modsatrettede interesser og strukturer, organiseringer og opgaver. Og det kan man kun gøre ved at italesætte det helt fra start. Adressere de her spændinger i dit eget arbejde. Det er lige så vigtigt at arbejde med organisationsaktører, som med barnet eller den unge. Vi er hurtige til at tale om dem der, som vi skal lykkes med. Altså barnet eller den unge, børnene eller de unge. Vi er ikke helt så hurtige til at kigge på, hvad er det, der jeg bliver lidt provokeret af i det her samarbejde med dig. Eller hvad er det, jeg tænker helt anderledes om, end det her samarbejde med dig. Fordi vi også er pæne mennesker, der gerne vil bygge bro. Men vi bygger kun til synlædende bro ved ikke at sætte navn på elefanten. Så den hvide elefant, den fylder rigtig meget i rummet, men sæt ord på den, fordi at den behøver ikke at komme til at handle om jer som mennesker. Den kan også godt bare handle om, at vi er i et system, der er bygget op omkring spændingsfelter. Eller det er ikke bygget op omkring spændingsfelter, det er under slutter. Det skaber spændingsfelter, den måde, det er bygget op på. Ja, og så en ting, jeg har været meget optaget af i ledelse, men som jeg også kom til at tænke på i den her sammenhæng, det er tvivl på dig selv. Altså det at være uerbødig over for ens egen tilgang til samarbejdet. Og sige, okay, hun er da godt nok en tosk, hun vil jo ingenting. Så hvad er det i min forståelse af den her opgave, jeg kunne prøve at igen tænke også positionering omkring dig selv? Altså det her med at også kunne sige, hvordan bidrager jeg selv til at skabe eller genskabe en fællesskabsorientering her? Hvad er det, jeg faktisk kunne gøre nu, eller stille mig et lidt andet sted? Og meget ofte så vil svaret være at blive mere undersøgende på, hvad det er, den anden bringer ind. Ja. Og det sidste, jeg sådan egentlig vil sige, det er, at selvom I ikke har gjort det, eller har fundet behov for det, at tale om elefanten i rummet, som handler om de spændinger, der opstår mellem mennesker på grund af jeres organisatoriske fundamenter, så selvom I ikke taler om den, så tror jeg, at de fylder rigtig meget mere, end man lige skulle tro i det samarbejde, der skal være. Det var sådan, hvad jeg havde på hjerte. Og jeg vil gerne have spørgsmål og kommentarer på det. Det har du cirka et minut til. Men det er i hvert fald en kommentar, vi kan give. Tusind tak, Lotte. Du startede med at sige, at du ikke kender så meget til børne- og ungeområdet, og så modbeviste du lige bagefter. Tusind tak for det.